school build it. Okay, let's go. But not right now, let's go. Talk! Follow, you're fine! Oh!
Sachsen Nummer 11. Genau, erster Ball. Thank you.
2 point assisteret af Katrine Dukant. Get over.
Peter Lands. Cecilie Tude, 2 point til Katarina Vand. Melanie Elfgren med nummer 4, 2 point. Stillingen er klammer 6 til Sisu. Slutstilling efter første periode. 18 ammer, 8 sæson. Så fik jeg besked på, at i halvlejen skulle der være en megadræber, tror jeg, de kaldte det for. En for børn og en for voksne, og hvis man har lyst til at deltage, så kommer man ind på midten af banen. Rikke Meisner kunne ikke flytte fødderne hurtigt nok, så hun fik en fejl. Første fejl til Rikke. Udskiftninger på banen kommer nummer 13, Laura Gregory, og 10, Maria Brask, udgik Rikke Meisner og Melanie Elfgren.
Sisus nummer 13, Julie Kongensgaard, det er Julies første barn. How do you call the charge from this side of the floor?
Men til en offensiv fejl til BK Hamars nummer 13, Lauren Gregory. Second round, runde nummer 30. Og scoring talte heller ikke.
5. Cecilia Tved. Yeah.
people. You're fine. Come on. Fine. Get up closer. Til nummer 10, Mathilde Golding Poulsen. Det er Mathildes anden fejl på straffelinjen. Nummer 13 for Amager, Lauren Gregory. Yes.
Lawn Brewery, med nummer 13, Sebring. Super.
Vic Marmarsen nummer 4, Mette Lindgren. På straffelinjen nummer 6 for Siso, Camilla Blands, udskiftninger. Thank you.
trainieren kann. Som var hendes fjerde fejl, og så fik hun en teknisk fejl, som var hendes femte fejl. Udskiftet på banen kommer nummer 7, Emilie Fuglsvang, og udgivet nummer 11, Emilie Keller. Så tror jeg, at jeg glemte at få sat Victoria Mikkelsen på banen, nummer 5 for Sion, og udgivet Mathilde Kongeborg. Og udgik nummer 10.
Finish the quarter. Come on. Jesus nummer 13, Julie Kongensgaard. Det er Julies tredje fejl, og på straffelægningen nummer 9, Katrine Vang. Oh, yeah!
4, Melody Elgren. Og gik nummer 5, Cecilie Sted. Det var det, der lige var mit spørgsmål.
fremmere kom Lauren Gregory med nummer 13 på banen, og uden kick nummer 9, Katrin Havan. Udskiftning på banen kom nummer 15, Kelly Geil, og udgik nummer 4, Kiki Lund. På banen kom nummer 5. Cecilie Tvede og udgik nummer 13. Lauren Gregory. Thank you.
sidste af dem, Melanie Engring, 2 point til Marie Watt. Sæt til sidste to ringbord, skudstil, 53 samlet, 52 til sidste.